Indstillingen af arbejdspladsen ved et sofabord her i en sofa er faktisk et af de værste steder, man kan sidde og arbejde. Men rigtig mange af jer gør det. Derfor vil jeg vise nogle af de ting, der skal til, for at vi kan gøre det her så aflastende, på trods af den belastende stilling, det er at sidde i. Og en af de umiddelbare ting er jo, at knæene kommer helt op i den stilling, og jeg skal læne mig frem. Det vil sige, at jeg har automatisk en stor belastning for min ryg. Lænderyggen her. Jeg har et stort knæk i knæet, det vil sige, at jeg stopper en masse af cirkulationen i benene. Så efter kort tid, så vil man naturligt blive træt i ryggen, træt i benene af at sidde i den her stilling. Det næste bliver så at finde ud af, hvordan man skal sætte tastaturer og computer foran sig. En ganske udmærket måde at få afhjulpet den her, hvad kan man sige, belastende stilling for lænderyggen er at bruge en pude her. Vi vil gerne have bækkenet tiltet lidt fremad, sådan så at vi får en mere aflastende stilling for lænderyggen. Så jeg tager og folder en del af puden her, så den bliver lidt større i den bagerste del for mig og lidt mindre her i den forreste del for mig. Den sætter jeg mig så ovenpå, sådan så jeg kan få trykket bækkenet fremad, så jeg får en lille smule svaj i lænderyggen, så aflaster jeg lidt den her stilling for lænderyggen. Det svære ved at gøre det her er, at så kommer jeg faktisk lidt højere op, for det er i forvejen lave bord, hvor at min øvre ryg den falder lidt sammen. Så det bliver sådan lidt pest eller kolera. Jeg vil langt de fleste tilfælde anbefale den her del. Knæene er jo stadig meget bøjet, og det er lidt forskelligt af, hvad for et sofabord det er. Nogle gange kan man få benene strakt ind under, det kan man ikke på det her. Men man kan jo gøre det, at man tager og drejer det her bord, sådan, så jeg kan få benene ud på siden af bordet. Fuldstændig forskelligt, som bordene er indrettet. Nogle kan man ikke flytte rigtigt af sofabord, men prøv at få dig indrettet, sådan, så du kan arbejde noget med benene, sådan, så du kan få aflastet din lænderyg, og så må vi arbejde lidt med at få tingene op i højden, så det ikke bliver så hårdt for nakke og øvre ryg. For at få arbejdspladsen indrettet til mig her i sofaen, hvor jeg har fået installeret mig med en pude, der ligesom retter mit bækken op, sådan så jeg sidder i en aflastet stilling for min lænderyg, der skal jeg nu have hævet højden her for sofabordet. Man kan hæve hele sofabordet i nogle tilfælde. Nogen har endda et sofabord, der kan klappes op i en arbejdshøjde eller spisehøjde. Jeg har brugt en kasse her, da jeg ikke kan klappe noget som helst op. Jeg har så en computer for højre her. Vi skal have sat skærmen lidt op i højden her. Og jeg får computeren op i højden med den her. Sådan der. Og så har jeg mit tastatur og mus her. Min afstand til skærmen, den er faktisk lidt for lang nu her, så jeg tager computeren lidt tættere på. Det passer meget fint. Jeg er i en okay højde, sådan så at computerens skærmens overdel, den passer med mit øjenhøjde. Og jeg kan egentlig sidde i en stort set 90 graders vinkel her og taste på tastaturet og har musen her ved siden af. Jeg mangler musens højde lidt herover. Hvis ikke jeg bruger musen så meget, så gør det ikke det store her, at den er lidt lavere. Ellers så find en forhøjning, den også kan være på. Så jeg har fået indrettet min sidestilling. Jeg har fået gjort plads til mine ben, så ikke jeg bøjer dem så meget. Jeg har fået hævet computeren op i en højde, der passer mig. Jeg har en afstand, der passer. Og jeg kan hvile mine hænder afslappet og taste på tastaturet. Her har jeg ikke nogen vinduer lige bag ved mig, så jeg har ikke nogen refleksioner, jeg skal tage hensyn til. Hvis der er vinduer eller lyskilder bagfra her, så kan jeg dreje mig selv lidt, eller også så sørg for i hvert fald at få god lys på skærmen, sådan så at det ikke bliver så anstrengende for synet at skulle se, hvad der ser på skærmen. God fornøjelse med det.